eksamenstid runder vi meget passende af med en matematikopgave. På Marievangskolen i Slagelse har eleverne nemlig regnet ud, hvordan 638 personer skal placere sig for at danne tallet pi. Det er fordi pi er et meget fascinerende tal, og det slutter jo aldrig. Det har en fantastisk historie, og formen på det er også meget sjov, så derfor besluttede vi, at det skulle være det, vi skulle lave. Det tog lidt mere end 3,14 sekunder at stille op til fotografering, men se her, hvor flot resultatet blev. Eleverne planlægger at gøre det hele igen til efteråret, og denne gang forsøger at slå rekorden om at få flest personer til at danne et pi. Tak for nu.